Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Mit navn er ProGames.dk. Lad os bakke med i gang. I dag sidder vi inde på en ny server, som hedder Kids PvP. Det kan vi lige vise lidt. Jeg vil lige vise. Men altså, det her er en ny server, som Goma PvP har lavet. Og ja, lad os bare gå i gang. Vi starter lige med at gå efter dem her med Diamond Gear. Au. Jeg tror jeg lige var det der. Og herovre. Nå. Undskyld hvis jeg er lidt stille. Men det er fordi jeg er koncentreret, når jeg er i gang med at PvP. Men ja, det her, det var forkert. Det var meningen at gøre sådan der. Men ja, jeg ved ikke om jeg har lagt mærke til det, men jeg har nyt skin. Så det går sådan her. Sådan der. Nå, ny skin. Nå, det tænker jeg, at man kunne se. Men det er som sagt William 4030. Au, jeg vil ikke dø igen. Jeg dør helt vildt nemt. Men det er fordi, der er åbenbart nogen, der allerede har fået master. Men ja, I kan se nede i højre hjørne, jeg er ret sent i gang. Det er i hvert fald ikke det, jeg normalt gør. Men altså, ja, sådan bliver lige den her gang. Men det kan jo nok også gå. Ui, der er virkelig mange, der snakker grimt. Men jeg har nakket William og PvP en gang. Og jeg skal lige gå over og hjælpe. Nu med William. Nå, jeg trak mig selv op i et hjørne. Så kan vi ikke give en anden skyld for det der. Så går vi ned. Følger bare vejen. Hvorfor? Så tænker jeg lige, at vi tjekker sådan noget tøj, og vi har ikke så meget. Så er det sådan noget. Men som sagt, ja, vi prøver bare lige at nakke William. Han går jeg bare efter lidt. Men jeg har været herinde lidt i forvejen, så jeg har lidt penge. Jeg flækkede William, så jeg fik lige lidt af hans gear. Skal vi sådan her. Og du skulle også lige gøre sådan her.
Bum. Så har vi Get PvP. Nej, William han har låst eller til. Elsario! Elsario! Au! Nej, vi kan lige gå sådan her. Nej, jeg vil ikke dø. Nej, vi drukner ikke. Skal I se? Skal vi sådan her? Sådan der. Ja, team. Okay, Mathias Place. MC, UT. Er du sikker på, at vi ikke er team? Er du sikker? Er du sikker? Er du sikker? Er du sikker? Au! Jeg tror. Okay, det er sådan lidt rip. Så jeg husker at have CT fremme. Så er det kit PvP. Det er sådan lidt mærkeligt, at man har valgt at lave et kit, der hedder PvP, fordi så er det ligesom at sige kit PvP. Så der var William 34. Okay, men ja, jeg tænker bare, at vi snart slutter den her video af. Så når næste gang, at vi William. Nej, William, jeg død. Jeg tjekker lige